Hej og velkommen til. Kortkrigerne. Det bliver lidt en anderledes udgave for min stemme i hvert fald, fordi at jeg er gået hen og blevet forkølet. Så hvis der er lidt i min stemme måske lyder lidt anderledes, eller er det langsomt i det, så er det derfor, men det skal I selvfølgelig ikke snydes content-wise for. Vi vil i dag snakke om Ravensburger-announcementsene, der har været, og vi sad og så det live, begge to. Og der var jo meget nyt for Lorcana. Og det er jo en masse emner, vi kommer til at dække i dag. Også noget, en lille smule slutter vi af til sidst, bare for at give en lille hype-spoiler med lidt drama, som vi nok skal slutte af med. Ja, men til at starte med, der vil vi kigge lidt på nogle af de mere interessante ting. Vi starter simpelthen med at hoppe over til at kigge på de nye rarities, vi får i sæt 9. Vi er simpelthen så heldige, at vi har fået 2 nye rarities til samlerne derude, at det hovedsageligt fokuseret imod, og jeg ved, at blandt andet Sander var rigtig, rigtig glad for at høre det her, og der var rigtig mange andre, der samler rigtig meget på kortene, og er mere interesseret i de Enchanted, som var virkelig meget på køre om det her. Vi har fået de 2 nye rarities, Epic, som ligger mellem Legendary og Enchanted, som er de her Borderless-kort, og så har vi fået Iconics, som kommer til at være endnu mere sjældne end Enchanted-kort. Vi ved faktisk ikke, hvor sjældne. Og de har fået et helt specielt designet foiling til sig, og der bliver lavet en masse lækkert med dem. Men det ved jeg, det er Sander super, super spændt på. Ja, det eneste vi ved faktisk, det er, at der kommer til at være 2 per sæt. Og Mickey Mouse er en af dem. Og vi ved, at Mini bliver den anden, men vi kender ikke hendes design. Nej. Og det her, det starter jo selvfølgelig i sættet Fabled. Ja. Det er ikke i sættet Jafar, skal lige siges. Meget af det, der kommer til at omhandle videre, alt det, vi skal igennem faktisk, det omhandler om sættet Fabled. Ja, der kommer vi til at se Epic. Der kommer til at være 16 Epic-kort i en cardpool til display. Ja, man kan sige, sæt 9, det der, de har valgt at ske en masse ting. Meget dejligt, vi også får det vidt til i forvejen, så kommer det ikke sådan en stor overraskelse af noget, det vi skal snakke senere, som måske vil være lidt værre, hvis det blev spoilet så sent. Rarities'ne selvfølgelig kunne også have været meget hype at få i spoilersæsonen, men nu er der endnu mere glæder sig til i sæt 9. Og nu er vi jo kæmpe spoiler-season med sæt 8 også, det kommer vi nok også til at komme ind på et eller andet tidspunkt med masse kort. Men vi har set både den ene Epic her, Elsaen og Mickey'en. Og som du siger, Mickey og Minnie får lov til at være Iconics, og det giver meget god mening. Disney, de holder sig til deres posterboys, som man kan kalde dem. Mickey også, der har fået guldkortet og har været vigtigt kort fra starten af sættet, var der i sæt 1 også, og man kunne forestille at vi nok også på et tidspunkt får en guld mini til de her challenges. Sander viser et af de kort, der blev vist. Men Brave Little Tailor kom jo også som et preview-kort til at starte med, da de skulle annoncere Lorcana. Nu det her er bare en japansk version, fordi jeg prøver at samle på alle sammen i japansk også. Men Brave Little Tailor var jo også et push-card til at starte med i sæt 1. Ja, og nu har vi begge billederne her. Vi har et lidt alenestående Mickey her, hvor der er lidt information. Vi siger tak til Inkborn Heroes. Vi nakker nogle af de billeder, de postede med information fra deres Facebook-opslag. De har været rigtig hurtige til at få noget content omkring det, og fået nogle rigtig fine billeder. Og som man kan se her, som noget af det, vi allerede har nævnt, højst card rarity, der er noget alternate art, full artwork, altså det her custom lore star pattern, som vi får, hvilket bliver rigtig spændende at se. Glæder mig til at se det i virkeligheden. Og så får de her 3D hot stamp effects. Så det bliver virkelig sjovt at se dem, og jeg kunne forestille mig, at det kommer til at gå fuldstændig amok, hvis der er nogen, der trækker dem, når der er pre-release og release på Fables om et par måneder. Og der skriver de bare til os, vi vil rigtig gerne kontaktes, når der kommer det, vi trykket Iconics. Ja, vi vil meget gerne høre om det, og jeg kunne forestille mig, at der er rigtig mange, der kommer til at være på jagt efter dem, ind i køb- og salgsgruppen også. Det kommer til at være noget, som alle samlere gerne vil eje i hvert fald en af. Så det bliver også spændende, og det er lidt mystisk. Vi ved ikke, hvad chancerne er for at trække dem. Enchanteds'ne, der ved jeg, at butikkerne nogle gange har fundet information om, at det er 1 per 100 pakker, de ligger på, hvilket også det data, vi ser. Der er rigtig mange online, der samler data, når der bliver åbnet nye sets. Så jeg vil give det et sæt eller 2, så har vi et grovt estimat af, hvor mange Iconics man kan forvente at trække på x antal displays. Så det bliver rigtig spændende at se, og rigtig sjovt at se også, om der er nogen, der tør spille med dem. Nu ser vi jo, der bliver spillet med nogle af de billigere challenge-promos. Selvfølgelig dem på price-rollen af Rapunzel i non-foil, men også top 128-kortet, Let It Go'en, bliver spillet med. Så må ikke der er nogen, der kan finde på at spille med de her Fable-kort også, især hvis der er, at de lige passer ind i det rigtige dæk.
Altså, vi så jo i Frankrig, at der rent faktisk var en Blurble-spiller, der spillede med Elsas Palace og Elsa fra Set 1 i Enchanted. Så der er nogen, der tør gå big. Ja, og for dem, der måske ikke lige ved, hvor sjældent de her kort er, Elsa fra Set 1, absolut største chase-kort, man kan trække en booster pack. Enchanted kort i Set 1 print kun virkelig sjældent, virkelig eftertrækket, fordi det er Elsa. Elsas Ice Palace er endnu mere eftertragtet og endnu mere sjældent, fordi det var et kort, man fik for at komme top 32 til enten EM eller de nordamerikanske mesterskaber. Så det vil sige, der eksisterer i hvert fald 64. Det kan være, der har været noget point draws, der har givet det ekstra, men der eksisterer under 100 af dem. Så virkelig, virkelig sjældent kort, så vildt, at folk spiller med dem. Vi har endnu ikke set nogen spille med Foil Rapunzel, vi har ikke set nogen spille med, Foil Baymax, Foil Cusco-promoerne fra EM og NA. Vi må se, om der er nogen, der tør at spille med deres A Whole New Worlds promos, der også kommer. Men hvis vi bevæger os lidt videre til nyhederne i den competitive del af spillet, så har vi fået rotation. Og det vil sige, at når Set 9 kommer ud, og det er, så vidt vi har forstået, at det er slut august, start september deromkring, så roterer de første... sidste uge i august. Ja, så roterer de første 4 sets ud fra Constructed af, og det vil sige, at til set champs og til DLC'er, der vil der kun være adgang til de 5 sæt til at starte med, og så som set 10, 11, 12 kommer ud, vil de også blive lovlige, og som grafikken viser, så når set 13 kommer ud, så roterer set 5, 6, 7 og 8 ud. Så vi kommer til at have sæt-rotation en gang om året, hvor vi kommer til at rotere ned til 5 sæt, og så har vi op til 8 sæt, når det er, at vi har den bredeste card pool. Ravensburger har allerede meldt ud, vi får det, der hedder Infinity Constructed, hvor alle kort kommer til at være spilbare, så længe de ikke er på en bandliste. Der kommer til at være 2 forskellige. Men det her, det er meget, meget, meget spændende. Og Sander, du vil jo egentlig helst have, at de bare kører et rent bandliste, ingen rotation, fordi det er det, du kender fra Yu-Gi-Oh! Af. Ja, jeg har aldrig været så glad for rotation. Der er flere aspekter i det. Rotation, for jer, der ikke ved det, gør faktisk priser på kort generelt billigere. Det ser vi fra Pokémon, vi ser det fra Magic, vi ser det fra mange steder. At priserne bliver billigere, fordi at alle ikke skal ud og have de samme kort. Hvis alle skal have, fra Yu-Gi-Oh! Jeg ved det, hvis alle skal have det samme kort, der kun er i et sæt, men alle ender med at skal bruge dem, så er det rigtig, rigtig slemt. Hvor her, når der er sådan en lille card pool, så er det rimelig nemt at samle, for du skal ikke samle fra 50, 60, 80 forskellige sæt, og skal have nogle case-kort forskellige fra at skulle ud som ny, og skulle samle ind fra et sæt, de ikke engang kan købe mere. Det bliver rigtig, rigtig svært. Hvor at så bliver det altid second-hand market, og der ender kortene med at blive meget, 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 meget dyre, fordi der handler det om at tjene penge på det. Hvor her, der går man jo ind i en sund ting i forhold til at kunne have det. Mit problem det er, at jeg synes, det er en meget, meget lille card pool. Det hjælper, at i sættet Fable, der får vi reprints. Så halvdelen af sættet fremadrettet vil være, i det her tilfælde, kort fra sæt 1, 2, 3 og 4. Og så er det, vi kommer ind til lige om lidt, at man gerne må spille med dem. Det har vi et billede, der viser. Det, der er vigtigt at sige inden, det der hedder Core Infinity. Det betyder, at man må spille med alle kort, der er nogensinde udgivet. Og der kommer en separat bandeliste til dem. Men udover DLC'er og challenges, eller set champs hedder det, vil altid køre med rotation. Så går jeg ud fra, at de fleste butikker også vil køre med rotation til deres normale local. Det er det format, der Lorcana bliver kendt for. Lorcana har meldt ud, eller Ravensburger har meldt ud til deres live-udsendelse, at til de her challenges vil der også være mulighed for at spille Infinity Constructed. Det er der rigtig mange, der har modtaget på forskellige måder, da der er mange, der tror, at en challenge kommer til at være ren Infinity Constructed. Og det tror jeg ikke, på den måde, de forklarede det. Og det tror vi ikke. Det højst sandsynligt kommer til at være, det er, at det kommer til at være main side event. Ja. Og det kan du måske lige forklare lidt om, hvad er et side event for dem, der måske ikke ved det. Ja, til de store DLC-challenges, og vi har også set det til nogle af de semi-store events, vi har haft her i Norden, at der bliver kørt side-events, som både er til DLC'erne er de tilgængelige både for spectators og for spillere, der er ude af turneringen. Og det er egentlig bare for, at der er noget at lave hele weekenden, så hvis man ikke kvalificerer sig til dato om søndagen, så er der noget at spille. Og Ravensburger, de har så tradition for, at der er en masse side-events, Pack Rush, Seal, Draft, Ursulas Return Box og sådan noget, man kan spille. Men altid om søndagen, der er et Core Constructed side event, som er åbent for alle, der kan deltage.
hvor man tit ser alle dem, der ikke kommer videre til dag 2, de prøver der, og det er der, hvor de største prices er. Og vores forventning Du skal komme i top 4 for at få max point af pricing. Og det har vi jo en dansker, der har gjort. Ja, det formåede du. Det har jeg gjort. Du i Birmingham, da vi var afsted der. Ja. Men det her side event, selvfølgelig, der er rigtig god pricing for top 4, men generelt så er det der, hvor man kan hive rigtig mange price tags ind, hvis man klarer sig godt. Der er muligheder for at vinde rigtig mange price tags, og det er også der er mest competitive. Nu kan jeg se, Sander han lavede lidt af sådan Cinderella play, man. En ting om rotation, det er, at Sander han er lidt skeptisk omkring det, han kommer fra Yu-Gi-Oh! Hverdagen af. Men vi ser jo, at de 2 største kortspil lige PT, Pokémon og Magic, som også er de 2, så vidt jeg har forstået, sundeste økosystemer inden for det competitive, de har kørt med rotation i rigtig lang tid, og det fungerer rigtig godt for dem. Det skaber en meget interessant meta, der sker hele tiden noget nyt. Og det er også lidt nemmere for nye spillere at sætte sig ned og spille noget, hvor der er rotation i. Nu har jeg hørt lidt om, hvordan Yu-Gi-Oh! Virker, og jeg har set nogle YouTube-videoer, fordi jeg vil opleve, hvordan der er lidt sådan... læse en bandliste, og der er bandlisterne nogle gange, de kan være 10 sider lange, hvilket kan være lidt intimiderende for en ny spiller at sætte sig ind i. Så det bliver helt klart spændende. Som Sander siger, de fleste locals i vores forventning kommer nok til at holde sig til at spille core constructed, fordi det er det, der er relevant til set champs, det er relevant til challenges. Men man kan jo altid snakke til localsene og finde ud af, hvad stemningen er. Jeg ved allerede nu, at der er nogen, der glæder sig til at spille Infinity, fordi at de kan få en større card pool. Selvfølgelig lige til at starte med kommer det ikke til at være mest spændende, fordi der kommer til at være et sæt. Ja, der kommer selvfølgelig til at være en stor forskel, men der kommer til at være et sæt forskel for, hvad vi spiller i sæt 8. Så det bliver først rigtig interessant, når vi får sæt 10, 11, 12, og så 13, når der kommer en rotation til, begynder vi rigtig at kunne mærke det specielle ved Infinity. Jeg er lidt spændt på med rotation og se, hvordan kommer det til at påvirke metaet. Mig og Sander snakkede lidt om det. Jeg er til den holdning, at i starten, når vi får rotation, hvis challengesene ligger tæt nok på rotationen, så er der rigtig store chancer for, at der er nogen, der kan overraske og komme dag 2 med nogle rogue decks. Selvfølgelig er der nogle rigtig dygtige spillere, der kommer til at finde ud af, hvad metaen er rigtig hurtigt. Men lige meget hvor dygtig du er, så kan du simpelthen ikke finde ud af det, hvis du kun har 2 uger. Men det er også derfor, de kommer til at lægge sættene, som de gør. Det er jo, at efter Worlds, så vil der generelt være et mindre cardpool-format, stille og roligt, og så når vi spreder året ud og kommer tilbage til Worlds igen, og måske også EM og sådan noget, hvis de vælger at rykke det om sommeren, som de fleste andre kortspil gør, så vil der være en kæmpe cardpool dertil. Så det er jo at slutte af med sæsonen af. Ja, det kommer til at være... Vi kommer nu til at kunne sige, at vi har sæsoner, fordi vi kan se, at de kommer til at sætte rotation, så det passer med efter Worlds, rotere sættet ud, som Sander siger. Hvilket gør det lidt nemmere at planlægge forhåbentlig, hvornår man skal ud og rejse og sådan noget, fordi man ved nogenlunde, hvad rækkefølge det er, at hvornår DLC'erne kommer ud og sådan noget. Så vi glæder os rigtig meget til det. Det bliver spændende at prøve. Hvis vi lige skal snakke lidt mere om det her Infinity set, Core Infinity, så bliver det jo meget spændende at se, fordi Ravensburger har været ude at sige, at de supporter det til DLC'erne, hvilket er vigtigt for at drive formatet fremad. Hvis der ikke rigtig var noget incitament til at spille til DLC'erne, så vil det helt klart være et format, der ikke rigtig performede så godt. Vi ser, at Magic de holder liv i masser af forskellige formater, fordi de altid bliver spillet til turneringer rundt omkring. Da vi var til Malmö Game Week sidste år, der var vi over at kigge på Magic planlægning, og de spillede fredag, lørdag og søndag, og hver halve time så startede der en ny turnering, og der var nok 20 forskellige formater, der var supportet derovre. Så hvis det gøres ordentligt for Ravensburger af, så bliver det et rigtig, rigtig sundt format, og et format, der bliver rigtig, rigtig spændende at se, hvordan det kommer til at udvikle sig. Fordi jeg ved også fra Yu-Gi-Oh! Af, der er der et gammelt format, der hedder Edison, som er meget populær. Det ved jeg faktisk er til Dansk National, der kommer om, hvis ikke, jeg ved ikke, om det har været der, men det kommer lige om lidt. Der vil der faktisk være mulighed for at spille side-eventet Edison. Så det er et meget populært også at gøre. Det er også til de store YCS, og det er deres version for Challenges. Der er også, det hedder så Time Wizard-format, hvor de vælger et tilfældigt format, man får lov til at spille. Og det er jo fordi, at vi har bandlister i Yu-Gi-Oh! Så derfor så vælger man en bandliste. Og så alle kort, der var legal på det tidspunkt. Ja, og jeg tror også, at jeg kunne forestille mig, at det bliver rigtig, rigtig vigtigt værktøj for designerne, når de skal lave kort i fremtiden og udvikle sæt. Det her med, at de kan sætte sig ned og se, hvordan
udvikler Infinity-formatet, så hvordan kombinerer forskellige ting, så kan de undgå at lave fejl i fremtiden, eller hvis der er nogle interessante kombinationer af Infinity-formatet, som ikke rigtig har været til stede før, og som er balanceret, så kan det være noget, de bygger hen ad mod at opnå i en rotationsblok. Så jeg tror, det er noget, der kommer til at være rigtig godt for spillet. Det er selvfølgelig lidt skræmmende første sæt rotation. Det kommer vi nok også ind på lige om lidt, når vi snakker om nogle af de her kort med reprintsene. Fordi der er nogle vigtige kort, der ryger ud. Jeg skal være ærlig at sige, at jeg kommer ikke til at spille så meget Infinity Constructed. Ved mindre det selvfølgelig er reelt side event, man skal deltage til, ellers så er jeg committed til rotationsplade, som er det, der vil være det almene måde at spille på. Ja, jeg vil som udgangspunkt også lægge de fleste timer i Constructed, men man kan sige, at hvis det store side events til challengesne, det er Infinity, så giver det jo god mening at have et Infinity-dæk og have en forståelse for, hvordan formatet virker, så der man også kan være med der, hvis man nu ikke formår at gå der 2, som jo er virkelig, virkelig svært i det her spil lige nu. Men lad os lige snakke omkring reprints, fordi det er jo sådan, at hvis man kigger på det her billede her, der ved vi, at et af de kort, der er confirmed, der bliver reprintet i Fable, er Rockstar Stitch, som også var det første set champion promokort. Og nede i bunden, venstre bund, der kan man se, at der står set 8, 9. Der står set, vi har set 1 set 9 ud til venstre, set 1 i midten, og set champs promoen for set 3 ud til højre. Og det der er med det er, at når nu vi har en reprint af et kort, så må man gerne spille de gamle versioner, for det er nøjagtigt det samme kort. Så du må gerne spille din set champ promo. Jeg vil anbefale at være, den er meget dyr. Og du må også gerne spille din set 1, og du må også gerne spille din japanske set 1 Rockstar Stitch, hvis det er det, du vil. Det er helt legal, for det er det samme kort. Hvis og når Fable-sættet en dag roterer ud, og der ikke er en Rockstar Stitch reprintet igen, så må man selvfølgelig ikke spille nogen af versionerne igen. Ja, og det vigtige at specificere her, nu ser vi, at Rockstar Stitch bliver reprintet med samme art. Det er som sædvanligt. Det, der gælder, det er navnet og specifikationen nedenunder, ligesom når vi kigger på, hvor mange man må have et kort i et dæk, hvad man refererer til, når man snakker sådan. Navnet og underteksten skal være det samme. Selvfølgelig kan man også kigge på, gør de det samme? Ja, så er det lovligt. Men jeg nævner navnet, fordi vi allerede i set 8 har set, at der kommer til at være reprints af nogle både set 1 og set 3 kort, hvor der er alternate art. Vi har allerede nu set, at der kommer til at være Captain Hook reprint, og der kommer til at være Maleficent Dragon bliver reprintet i set 9. Captain Hook er allerede set 8. Vi får Dalmatiner i set 8 reprintet med ny alternate art. Vi har set, at Tinkerbell blev reprintet. Hun kommer til at være en del af et gift-set i fremtiden. Giant Fairy. Ja, Giant Fairy. Og så har vi jo selvfølgelig spekuleret en masse kort. Vi forventer, at rigtig mange af de kort, vi har set som promoer tidligere, Let It Go, Cinderella, Rapunzel, Set Champs promoerne, der er gode chancer for, at de bliver reprintet, fordi folk spiller med dem. Og ja, værdien af dem vil selvfølgelig tage et hit, hvis det er, at de kan playable mere. Men især de her DLC-promoer, de kommer også stadig til at være en del værd, fordi det var en forhåbentlig engangsting, man kunne få dem. Det ved vi ikke endnu. Det glæder vi os til at høre mere om. Men ja, men forhåbentlig kan man stadig spille med dem. Også jeg ved, der er mange, der godt kan lide at spille med dem, fordi nu får vi selvfølgelig Epics, og vi får Iconics'ene. Men der er bare ikke så meget old art at spille med altid i Lorcana. Men nu skal vi videre til den næste ting. Og nu skal vi faktisk til verdensmesterskaberne i Lorcana, som er et meget eksklusivt event. Der var kommet nogle leaks på alle de her ting. Der var kommet billeder frem med al den information her. Så vi kan egentlig lige starte hurtigt med at sige datoen. Ja, Worlds 28. til 29. juni skal de spille. Det bliver sendt på Twitch. Desværre ingen adgang fra andre end spillerne, og de har hver især lov til at bringe en person. Der har været rigtig meget snak om den her Whole New World promo. Der bliver lagt en eller anden plan for, hvordan man kan få den, hvis man ser med på Twitch. Vi er lidt bange for, at det måske bliver noget NA-exclusive. Vi håber, Ravensburger de får den ud worldwide, fordi det er et virkelig lækkert kort, vi gerne vil have fat i. Men vi har noget vigtigt at sige til jer. Det er, at når de her leaks kommer, nu kigger vi direkte til jer, seere. Når de her leaks kommer, lad være med at dele dem før tid. Det her var en stor announcement, som Ravensburger har brugt mange tid og kræfter på, og ved en fejl desværre blev leaget af nogen. Og det havde de glædet sig til i lang tid til at lave deres store surprise ting. Vi ser fra andre kortspil, at hvis du deler link,
Også selvom at det ikke leaksede det. Også selvom at det ikke var dig, der delte det først. Du bare havde taget det et andet sted fra. Der kan du altså risikere at blive bandet for spillet for det. Vi ved ikke, hvordan Ravensburger håndterer det endnu. Men vi kan parallelisere med andre kortspil. Så vi fra Kortkrigerne af vil appellere til, at man ikke deler leaks. Der er forskel på de her kort, der bliver annonceret i et nyt sæt, der har content creator fået lov til at dele dem. Derfor skal de bare dele som egentlig i verden. Men det her leaks var grydet billeder, der tydeligt viste alt, hvad der egentlig blev snakket om. Og ting blev misforstået, fordi der kun var billeder. En af de ting var Worlds, for der blev nemlig nævnt datoen på et af billederne. Og der var faktisk flere, der har booket billet til at tage til Worlds. Så de blev nødt til om aftenen at lave en hastemeddelelse og fortælle, at Worlds altså er et lukket event. Så der er folk, der har booket billet til at komme hen til Worlds. Fly og hotel og lignende, som ikke kommer til at kunne komme ind. Ja. Så vi vil i hvert fald appellere til, at man ikke deler leaks. Og en anden ting, udover at vi selvfølgelig ikke ved, hvordan Ravensburger reagerer på det, det er, at der er en del folk, der også gerne vil vente til de officielle announcements kom frem. Vi så inde i den internationale Lorcana-gruppe, der blev alle posts relateret til leaget, de blev slettet med det samme, hvis de indeholdt billeder eller information, som ikke var meningen skulle være ude endnu. Redditen, den fik lidt mere frit løb, men helt klart, lad være med at dele den inde på Facebook-grupperne, lad være med at spoile det for folk, der ikke vil have det spoilet, fordi det trælser for sådan noget spil i hovedet, hvis der man har planlagt om at se det sammen med nogle venner eller et eller andet. Så ja. Ja, og så lovede vi også lidt drama til sidst. Og det skal vi nok komme ind på. Fordi vi har jo fået det fantastiske cast-team, der skal kommentere det. Desværre, synes vi, er der kun én europæer iblandt. Men det er selveste Lorcana Villain, som kæmpe tillykke med det job. Det er virkelig, virkelig flot at få lov til. Men vi har Specie, som flere kender. Jeg synes måske, du skal prøve at forklare lidt, hvad der skete til at starte med. Ja, Specie sad jo selvfølgelig som content creator og havde watch party på streamen. Og da det blev annonceret, hvem der skulle cast Worlds, så kunne man se på ham, at han var visuelt frustreret, han var rimelig ked af det, han var sur, og det er jo forståeligt nok, for han har gjort et rigtig stort stykke arbejde med Lorcana, både på sin YouTube-kanal, og han har været til rigtig mange af de her turneringer af cast. Så han var selvfølgelig rigtig frustreret over, at han ikke var inviteret os. Problemet var bare lidt, at i stedet for bare at være frustreret og være lidt sur over det, så endte det desværre med, i hvert fald i min holdning, og nogle af de andre, jeg har snakket med, jeg tror også Sander har det på samme måde, at han overreagerede lidt. Han sagde nogle ting, han måske ikke skulle have sagt, og det kan jo ske, når der man har følelserne ude på tøjet, men det skal man bare passe på med som content creator. Han opfordrer blandt andet folk til at gå ind på Reddit og brokke sig, og ja, han brokkede sig en del mere, end han måske skulle. Vi synes, at det var lidt for meget. Men vi kan også godt se, hvor han kommer fra. Han har arbejdet rigtig hårdt for det. Og nu har der været en masse snak om, hvorfor han ikke har fået det. Den generelle holdning til det har jo været, at det er fordi, han har begyndt at spille så mange andre spil. Og han har været ude at sige, at det her med Star Wars og Yu-Gi-Oh! Det er først kommet, efter han fik det at vide. Han fik det selvfølgelig at vide, før det blev annonceret. Men problemet det er jo, at der også var, og det er jo lang tid siden, men det har måske haft en indvirkning på det. Dengang der kom en stor opdatering til Gwent, så gik han tilbage til det og spillede en periode. Og vi tror måske det er derfor, at han er blevet valgt fra. Men det her med at... Det er jo heldigvis bare gæt. Men den måde at skal stille sig frem på, når man er ansigt udadtil, så er det vigtigt, at man kommunikerer ordentligt. Det her, det skulle være en glædesoplevelse for rigtig, rigtig mange spillere, der valgte at se hans stream, og skulle få at høre omkring alt det her med Ravensburger, som har en masse fede planer. Vi er så glade for, alle de her planer kommer. Vi kunne godt have brugt lidt mere info omkring challenges. Det skal lige siges, alt info omkring challenges, det vil blive annonceret på Twitch live til Worlds. Så det glæder vi os rigtig meget til. Men det skulle være en glædesting. Og det endte faktisk med, at Lorcana Villain lavede en video på hans YouTube. Jeg tror stadig, den er op faktisk. Imens vi lever den her i hvert fald. Hvor han fortæller, at han har dårlig samvittighed over at blive valgt. Hvilket han på ingen måde skal have. For han har gjort et kæmpe stykke arbejde og fortjener det om nogen til at komme på. Så han skal bare have alt cadeau. Vi ved også fra Specie, at han har også lykønsket de her spillere, eller de her streamere. Så det skal han selvfølgelig også have cadeau for.
Men vi er blevet spurgt ind til det, og vi har valgt at sige, at vi er hudløst ærlige i vores holdninger. Det har vi meldt ud fra start af. Vi har aldrig gået væk fra det. Vi har valgt at sige, at det vi tænker, det er det, I får lov til at høre. Og hvis det er det spørgsmål, vi har fået, så er det spørgsmål, vi svarer på. Det er vores ærlige holdning. Vi synes, han gik over stregen som content creator, og vi synes, han var med til at ødelægge det for dem, der så live på hans channel. Ja. Jeg ved, han har været ude og lave en undskyldning-video bagefter, og det er også meget godt. Men skaden er sket, og ja. Vi ser heldigvis, at Spezi stadigvæk er inde og lave noget Lorcana. Selvfølgelig er han også begyndt at, ja, som vi så inden vi hørte det her, er han også begyndt at udvide lidt ud af til andre spil. Forhåbentlig så bliver han ved med at være interesseret i Lorcana i hvert fald i et vist omfang. Forhåbentlig ser vi ham til Challenges i fremtiden, for han er rigtig, rigtig dygtig. Og Rigtig dygtig. så håber vi, at Worlds næste år det er i Europa et eller andet sted, og så kan vi få nogle flere europæiske caster med. Men det er vigtigt at sige, har I nogle spørgsmål, skriv endelig til os, enten på vores Facebook-side, som vi har op at køre nu ordentligt. Der kan man altid skrive til os privat, også hvis man vil være anonym, eller man kan kommentere hernede under. Så kan vil vi tage det op og snakke om det. Det er jo det her, vi gerne vil. Vi har teaset lidt med nogle videoer også, og vi har rigtig, rigtig mange videoer i planerne til det næste lange stykke tid. Og den respons, vi har fået fra jer indtil videre, er vi utrolig glade for. Så det er jo bare at fortsætte med. Ja. Så takker vi af herfra, og vi ses i næste video.